Hvad? Hvorfor skal jeg købe og leje, når jeg allerede betaler for Viaplay hver måned? Okay, det fungerer sådan her. Det starter med, at film har premiere i biografen. Det er alle med på. Efter et stykke tid går den videre som købefilm. Hvis du køber den, så ejer du den for altid og kan se den når som helst, også når du ikke har internetforbindelse. Fantastisk, ikke sandt? Efter et stykke tid kan man leje filmen. Hvis du lejer den, kan du se den i 48 timer. Efter yderligere en rumtid frigives den til streamingtjenester som Viaplay. Og sidst af alt, til almindelig tv. Altså biograf, købe, leje, abonnement, let og enkelt. Alt digitalt og i hurtig. Slå dig løs allerede i dag på Viaplay Store.